Vi rejser meget rundt i Danmark med tog. Godt lige at komme langt væk. Så langt væk, man nu kan komme i det her land. Det, der gør indtryk på mig, det er at se landskaber. Danske landskaber. Se kornmarkerne. De er blevet høstet fra Tasmanien. Godt lige at se høstmaskinerne. Godt lige at se hele laboratoriet, hele aktiviteten. Godt lige lyset. Jorden hænger sammen med himlen på. Jeg kan godt lide at køre et tog i Danmark. Lad mig lulle hen og rundt med det tog. Læse det, men også kigge ud til ud af vinduet. Sommetider har jeg en masse læsestof med, men som regel synes jeg, at det er mere interessant, sjovere og mere underholdende at se ud af vinduet simpelthen. Yeah.
stadigvæk den samme skov, ser fuldstændig uforandret. Den er ren foræring, at hun ser sådan nogle ting. Himlen indrammet, som togets kopivinduer giver. Det er ikke nødvendigt at komme ud, så det er trættende at komme ud. Det er bedre at se landskabet passere. Yeah.